Jeg kan de to sidste med batterings, mens der er en lænestol, og han havde noget navigi over mig. Så det var good game. Ja, så vores experience kunne også være lidt blandet. Vores spawn fights, det har været meget noget med ikke at få nogen våben. Nå, okay. Men så er det godt at spille med mig, fordi jeg faktisk mister off spawn til at dø. Det er godt. Nå. Ja. Ja. Der var håb. Ja. Fordi for nok han er en lille ulykkesfugl, altså jeg får aldrig våben at spille med ham. Nå, ja, det er jo heldigt. Der er det, jeg lige hurtigt bryder ind og siger, at hvis I kan lide den her video, så må I gerne subscribe og like. Det er så kæmpe stor pris på. Der er mange, der stadig ser med, som ikke er subscribet, hvis det er dig, og du ser med regelmæssigt, så også tryk lige sub. Det vil jeg sætte stor pris på. Jeg så også gerne like videoen, hvis du synes, den er god. Ja, jeg er snart med at snakke mere. Lad os komme videre. Det er lidt varmt herinde. Nu må jeg, fordi du er kommet, så bliver det så hot. Det er simpelthen... Hvad er den der? Hvad? So take off all your clothes. Ej, jeg tror, jeg er nøjes med headtrøjen. Og det er en sang. Okay, jeg kender ikke så mange sange, det er lidt vildt. Ja. Det er bare en game arm her. Eat it. Tror du har med? Nej, det går, det går med Batman Ring. Nej, der er ikke det over med Batman Ring. Oh, shit. Oh my god. Eat it. Men der er din Batman Ring. Nu åbner jeg til at tage, kom så jeg bandage i hånden, så begynder jeg at bandage lige ansigtet på mig, altså. Det er overskud. Jeg kan fandme af noget, jeg mumificerer mig lige for øjnene af ham. Det kunne gå galt. Det er simpelthen den dårligste strategi, jeg nogensinde har prøvet at lave, altså. Ja, nu har jeg prøvet at skyde med en grappler den anden dag. Det er heller ikke meget bedre. Det burde faktisk skade, for du får sådan en grappler lige i hovedet. Kæft, det må gøre ondt. Det er sådan to satan. Så skal du ind der og kigge. Du lige stå... Ja, lige stå stille med det. Tak. Easy snipe. Ish. Han er der bag mig. Han... Kæft, han røg lang. Ah, dommer. Mit bloom, det fungerer ikke. Jeg prøver at bloomfight ham den anden der. Han byer ikke den eneste gang, men han er low. Og så impulser hey. Han væk. Kom igen, mate. Ej, det var lige ved en udskud, han er. Han, når du fik ham ret. Nice. Han er nok ham, der er private med dig. Nice. Så er der en nede under mig eller andet sted. Ja, der er folk, der fejler hernede syd for os. Så lad os prøve bare at gå hen i zonen og sætte det op, så vi kan gå ud og fighte dem her bagefter. Er nok i det. Det er bare lige fight, så. Ja, tag de andre selv eller hvad. Okay, jeg førstede bare lige. Ej, nej, ikke noget skjold. Okay, han er sur. Au. Den gjorde afsigt, den der. Det var en pump, der ville noget. Det var det. Lad op i træ oven over mig. Åh, hvad? Den var der. Okay, super. Han død. Nice. Stopper vi med at skyde på min team? Jamen det synes jeg også, det er så lidt voldsomt nu. Jeg føler det er had nu. Jeg kan ikke lide det. Wait, jeg har 20 mats tilbage. Åh, oh, shit. Kom over. Nå, han ramte 60. Jeg tror ikke, jeg kan komme ud. Ja, jeg kommer ud. Åh. Oh. Dang it. Det ser ikke så godt ud det her. Der er din sløb. Vi får bare at spise, man gør det ikke? Ja, det tror vi. Ja. Nice. Ja, hvad kører man? Han nød under mig, gør jeg? Jo, han er der. Den er vundet, den der. Altså, du har set mig choke før. Så... Den er vundet. Du har ordentligt en grappler, så det var, vi går ind i zonen og holder dem. Det er faktisk godt, det. Du kan spille den præcis, som du har lyst til. Okay, vi går lige sådan her. Oh, fuck. Jeg synes ikke, min shotgun tager så meget. Kæft, det var jeg kæd. Årligt. Især efter, du har snakket tanken op. Ja. 28, eller fanden det var. Yes. Hold da kæft. Nå, okay. Nice. Jeg har ondt i min lillefinger. Fordi... Okay. Jamen, det skete simpelthen noget helt frygteligt, Sørge. Det er, at... jeg skar mig på noget sølvpapir. Nej. Ja, det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Det vidste jeg ikke, man kunne. Men det er plejer sådan at bøje. Hammer det farligt. Lavede du mad, eller hvad går du ud? Jamen jo, det gør jeg så også.
Men så skulle jeg så sætte ind i køleskabet resterne, så skulle jeg noget fødselpapir rundt om. Og så skar jeg mig fandme. Ej. Og så, hvad skal jeg skal trykke ned, sådan, når jeg skal crouch? Altså det gør ikke sådan ondt, men det så bliver sviger sådan lidt, for der er sådan en rift. Rift, hvad fanden hedder det? Det er simpelthen forfærdeligt. Kraftyde med en arbejdsskade, der vil noget af det. Ja, det er det altså. Nej, heldigvis ikke lige kommet til skade nu. Men på et eller andet tidspunkt, jeg har en ovn, der sådan er nede i bunden af... Ja, den er i bunden. Så på et eller andet tidspunkt, når jeg hele tiden skal bukke mig ned efter den, jeg smadrer hånden op i ovnen på et eller andet tidspunkt. Jeg kan bare mærke det, og det kommer til at være fucking nas. Bare pakke den ind i sådan noget bobleplast. Jeg burde have sådan en handske, men jeg har kun de der gode lopper. Åh, okay. Ja, det gjorde jeg så egentlig også. Jeg... Så skulle jeg, vi fik lasagne, og så skulle jeg have det ind i køleskabet efter, så tænkte jeg, så varmt kan det ikke være, når det er så på bordet så længe. Så jeg tager bare fat i det, stedet ind i køleskabet. Det fortrød jeg ret meget, fordi det gjorde faktisk ret ondt. Så ja, jeg har haft en god dag. Hvad med dig? Hvorfor? Det er stadig lidt marginalt bedre end 6 timers forelæsning. Ja, det er det nok alligevel. Og det kører. Jeg åbner op. Wait, det gør jeg ikke. Kom du lige. Der var tre mange. Det er simpelthen vildt. Wait, og der kommer nogen lige. Ja. Han er chokoyer væk, ham der. Han er nok. Han er chokoyer væk. Det er voldsomt bare gå efter. Nå, nice. Er der to boards? Jeg høster, når det er, jeg gør det her sammen med dig. Men for når der først træder jeg den i. Ah. Det er fordi, du ikke har meget skjold. Værsgo. Nej, det var det ikke. Så kommer jeg lige at første sejre den. Super. Wow. Okay, og hvad bliver jeg? En skraldespand. En lænestol. Det kan man godt være heroppe i det hus her, tænker jeg. Så kan jeg lige... en skraldespand hernede. Ja. Ej, den kiste, den kan ikke åbne nu. For helvede. Nej, de er så oppe. Jeg blev spottet. Hvad er det for... Det var fra Øste. Nej, de smadrede launchpaddet! Wow! Nej, nogle cunts! Okay, I ved, de ødelægger mig vores skift. I ved, jeg er en lænestol, så jeg er nødt til lige at skifte. Ja, men han skal one-pumpe sammen der, når han kommer op, så. Okay. Okay, det var så 80. Jeg ramte ham. Ja, de er begge to af mig. Ja, prøv at se nu. Ja, de går hernede. Okay. Den ene kommer op igen. Altså, jeg har 14 mod. Der er nok den ene. Og den ene har ikke noget skørt. Så lad det være med det der. Kæft, de har godt loot. Okay, der, han lander lige på mig. Ja, fuck, det er du her. Han fik en væk der. Ja, han har 50 HP i den, ham der Brute Squad damen der. Hold her en af dem. Okay, du vil også læse dig. Super. Ja. Oh my god, så er der en anden, der sniper mig også. Altså, I har det skægt det. Jamen, de var ikke engang på hold sammen der, var det det? Det tror jeg ikke, de var meget spredt. Var det det? Nej, ja. What the fuck? Wow, Bimsø, følger du ikke udenfor med det skin der? Nej, jeg synes ikke, det var pænt. Nå. Hvad er det galt med Ruby? Ruby! Oh. Jeg ved ikke, det synger. Det er sikkert en sang, jeg aldrig har hørt. Det var en af mine yndlingssange i Guitar Hero, som jeg er rigtig glad for at spille der, om enden der kan huske. Det var en af de nemme sange i Guitar Hero. Det var det også, men jeg er faktisk mesteren i min by, men der var så også kun 1500 mennesker i min by, så ja. Kønne food, fire and play. Det var vist den eneste sang, jeg ikke lige kunne på ekspert. Det er lidt uheldigt. Wow. Ja, den kunne jeg ikke. Jeg kunne den på hard, og jeg kunne den på medium på controller, kan jeg huske. Det synes jeg var meget sjovt. Men... Nej, jeg forældre, jeg kan få lyd af live-kring i Fortnite. Hvad så? I taber den en masse gange, og så vinder på et tidspunkt. Ja. For helvede, altså. Det er jo ikke live-kring. Det er jo, som Fortnite altid har været. Man taber med vilje. Hvis du spiller lang tid nok, så vinder du. Man taber med vilje 4 games i streg med 0 kills, og så kommer man mod de der bots der. Altså, Bims, hvis du så gerne vil have et win, så er det 10 minutter. Fortæl om, hvordan matchbanken fungerer. Ja, det er det altså. Nej, sådan er det ikke. Sådan er det i arena. Fordi så mister du point, alt efter. Men det er ikke det her. Skulle du lige ramme mig i hovedet med en infant for det her?
Åh, jeg rammer alle toner i hovedet lige nu. Det er ikke dårligt. Absolutely master. En er broken. Nej, så kommer der en fucking... Og Bimse fortsætter sin strategi. Hallo, 1HB. Oh my god, det er så mye. I have a campfire for you, yes. Og at snippe mig. Jeg tror lige, at jeg får Bimse med op her, så han kan være med til at feste. Så en trickshot mig, så bliver jeg mad. Nice. Jeg kan ikke se det, vi kunne være eller rest. Okay, som bare en kant for rest, eller hvad? Wow, kønne så op. Kukker du om bare, hvis han... Wow, du får den her grønne infantry. Du vil have sådan en. Åh, vi har fundet noget healing til holdet, måske. Giv mig det. Yes. Ja, man kan faktisk ikke stave til shit, men det er det, at vi skulle se, at jeg er gået i gang med. Det var lige lidt længere over, end jeg lige havde overvejet. Det er faktisk ret langt over. Hvis du skulle tage til Saki, så har du været all in. Så var der ikke nogen problemer. Også Kong Saki, det har heller ikke nogen problemer. Men fordi de lige ordet skjold. Det også godt lige kunne, men altså skjold det. Og det er bare det udstår også, der er jo altså. Parkerer det der. Jeg kan bedre lige at gå. Okay. Running simulator, lololo. Jeg har fundet batmerangs, lololololo. Og jeg har stadig et launchpad, lololololo. Lololololo. Oh, big shield! For you. Lover vi bare alt nu, eller hvad? Lololo. Det bliver det for meget, det gør det altså. Lige lidt. Han er ramt om en del. Han er ikke med at skjold. Han er nokket den ene. Jeg er nokket den ene over. Jeg kommer med en minigun, Bimse. Han er lige ham der. Han er nokt. Var det sjovt? Nej. Han tog lidt fall damage. Han smutter videre. Det gad han sgu ikke, det der. Så kan det sgu være lige meget. Bimse, kom herop. Ja, jeg har et bim. Ja. Kan jeg få lidt skjold også? Den er drukket! Nå, så jeg tænder det bål her, det er super. This is a big dick move. Ja, det er jeg stopper nu, det bål der, det er vildt. Jeg er nødt i en. Worth. Har du stået der, Rex? Nope, den bruger jeg faktisk den der. Der er ikke nogen her, never mind. Det der tre med to dage, jeg har en kamp. Jeg har ikke nogen sniper den her gang, det er lidt vildt. Fuck, man kommer ind højt op. Jeg vil lige kaste en af dem der nede. Prøv lige stille der. Oh my god. Kom så. Stille og roligt. Slow and steady wins the race. Åh, det er fedt. Der er man bare en halv meter over. Ja, præcis. Der er en regel, så vi må ikke snipe ned nu. Vi skal være ninjaer. Kan jeg lige få det greblon igen så? Hvad laver du? Jeg har bounced til en af jer, hvis det er. Kom her. Ja, droppet, men den falder ikke ned. Hold. Den hænger bare der i luften. Hvor? Jeg kan ikke se den. Den lige spawner. Oh my god, Bimse, det der flip. Hvad er det? Det var derfor, jeg skulle have givet ham en grappler. Ja, I får stadig, I har stadig effekten, hvis der kommer herop, dreng. Jamen, de må ikke blive skudt på vejen. Så skyder på vejen ned. Og de må ikke ramme os. Nej. Bimse må lige blive splifter. Prøv at der er en bounce pad herop, der er med i, dreng. Bimse har jo et pickaxe-slag fra splifter. Bimse. Nu tager du dig sammen, så kigger vi dig kraftigt, når jeg går ind og spiller solen, eller du igen. Ja, hvor den anden er vundet. Der er ikke nogen, der kigger op i luften, det er helt sikkert. Ej, bare det ikke sådan en tryhard hold igen, vi møder til sidst. Det kunne også være fedt. Har vi effekten? Ja. Ja, det tror jeg. Jeg har en flint også. Okay, vi er vinde her, faktisk. Jeg tager det med bare en kvalitetstid her med skutterne. Ja, nej, Bimse. Du må ikke, Bimse. Det er reglen. Det er det eneste kriterie for at være med heroppe. Der er der også, der er flere nemme, der er 11 tilbage, ikke? Ja, jo. Jo, der sidder også nogen. Nå, der. Så kan det godt være 4-4, eller hvad? Ja, det kan det godt. 8 sejt, ja. 8 sejt, quick mass. Hvem så ikke, om du er ikke? Er du ikke 12 i matematik i folkeskolen? Det gider han ikke svare på, super. Jo. Det er 5 år siden.
Ja, nu kan du ikke regne 4 plus 4 plus 3. Hold kæft, det går ned ad bakke. Ja, jeg skulle se, Fonda, han lavede den samme, og han har lige været på universitetet. Hvad er chancen for, at jeg hopper ned og rammer longspanden? 0. Okay. Hvorfor sidder de to ude af zonen? Kunne du ikke sætte en inden, jeg går ned på den eller? For jeg har ikke noget at redde mig selv med. Nej, når vi har reddet dig, hvor roligt. Du har også den bouncer der, nej, det er mig, jeg har fået den. Fordi Vimsen har nakket min, eller ødelagde min grappler. Wow. Altså, de går til den, gør de sgu. Det gør de faktisk. De er bare helt inde nu. Ja, ja. Altså, har de nok også lagt mærke til den kæmpe bro, der er bagved. Ej, nej. Ej, det er sjældent. Åh, vi er faktisk lige over dem. Dagen, hvor jeg ikke bare hopper ned og så bare trickshot om en film, når der ikke bliver spleefet, altså. Det er også det, jeg er klar med sniperen. Ja, jeg kan tage bare fem, der er sådan nogle patent ranks. Så vi er enige om, det er bare et hold, der er der noget, ikke? Ja. Hey. Nej, det er jo, det er det. De står og rocker der alle husene og sådan noget. Dagen er så meget stille. Bortys! Don't look up! Skal vi vente på, at zonen bliver lidt mindre? Ham der kigger op. Ja, jeg bliver skudt på. Ja. Ja. Vi er spiffet. Jeg nok en. Åh, oh, nice. Du skal nok en anden. Åh, oh, shit. Oh, jeg ramte med en batmerang. Det var ham der, tror jeg. He er low. He er very low, mate. Det er jeg kæder, det der. Han er død. En mand nok. Den sidste er Rizzo hernede. Nå, de sidder der. De her. I er nok en, og jeg er nok også. Han faldt ned til dig. Hvad så, mate? Du. Du er glad? Jeg var ikke, at du kunne tjekke sig på flinten, så har jeg fucket mig voldsomt. Men det var nice. Wish. Kan der være med at stå stille og kigge op? Hvor er der en god skyvæs? Bygge shit af den. Det kunne man godt. I stedet for at vi laver det i playground, hvor man har en time til at lave lortet. Jamen, jeg tror faktisk, man har 4 timer nu i playground også. Nå. Samme som creative. Men så kan den der bug nok også komme. Jeg spillede creative den anden dag. Der kom den kraftigt igen, det der med, så der er en time tilbage lige pludselig. Det er de ikke fikset endnu. Nej. Jamen, det kan man altid bare lukke serveren ned og åbne op igen. Ja, men hvis det er nogle store maps, så er det bare træls. Sådan. Kan I komme over til mig? Jeg satte launch pad op. Vi prøver lige at bugge den her, eller så rifter vi for dig. Okay. Oh no no, Pims, oh no no. Ja, jeg skal nok bruge en rest. Nå, det tror du alligevel. Nej, jeg når det. Nix. Kan du krave lige stille indad? Hvor er det henne? Nej, jeg når det der. Når du det? Skal jeg lukke? Nej, den mand er inde ved siden af mig, hvad? Hvad er den her, what? Er der også en der? Okay, der. Ja, jeg har nok en her, men der kommer den anden. Ja, det er et helt andet. Ja, der kan en nok sammen med mig. Han bliver for ristet nu. Ej, det er sgu også uheldigt. Kom så. Come on. Yeet. Åh, den ser de ikke. Dropper der to minis. Han er hvid. Han er nok. En absolut laser tube for helvede, hvad laver du? Den forkerte vej, du går, mate. Er han mat? Han er fuld, han er fuld. Måske kommer han glide op nordvest. Okay, så jeg Det er lidt uheldigt, der er jeg exposer lige mig selv. Han er givet 60. 150. Nice. Jeg tager på bort. Minigun, super. Okay, han har lidt løbet ham der. En knocked. Nice. Står lige på hullerne med. Okay. Har det med lige her alt ud af mit bål. Ja, kæft, der kommer tre mand efter mig, det tror jeg. Det går lige sgu lovende. Ja, jeg tror sådan, det er sådan, det er lovende.
Jeg kan prøve at lukke dem over mod dig. Så løber de forbi dig, hvis jeg går herover. Ja. Yeah. Det kan du godt prøve på. Jeg ved ikke, jeg tror jeg bliver wrecked rigtig hårdt lige om lidt. Jeg ved ikke rigtig helt, om jeg skal prøve at gå efter one pump, eller skal bare prøve at spænge traps over det hele. Hvorfor? Ej, så kan jeg tage igennem mit loft. Oh my god. Ej, det er... Er du heldig, det der. Det er jo heldigt. Det var et kaotisk game, det der. Bimse, du lige... Ej, du finder et eller andet hold på dig, ude for stormen. Ej, jeg har masser af healing. Nå, okay. That was unfortunate.